Det vil være fuldstændig livsafgørende for os at få Hanna ind på den her skole. Undskyld, jeg lige... Nu synes jeg, at vi skal lade de to nye forældre præsentere sig. Jamen, jeg hedder Piv. Det skal være lidt højere. Kan du ikke rejse dig op? Og det her er min mand Ulrik. Det er mig, der er Torbjørn. Skorpion. Altså, hvis jeg var kineser, så ville jeg måske synes, det var en lille smule ubehageligt. Vi lige tælle de kinesere, der går her i klassen. 1, 2... Hyttesuren, den glæder jeg mig til. Fordi det program, det kender I. If it don't broken, why don't try to fix it? Velkommen til Klitgården. Er det bare os to, eller hvad? Hej. Og nu skal det gode humør. Ja, og ellers så kender I reglerne, unger. Alle meninger er... Vi går ikke ud i køleskabet. Er der styr på det? Det går så fint. Hun er i fuld gang med at lege. Jeg har ikke lyst til at være. Det skal nok blive godt, det her. Det siger du altid. Det synes jeg da ikke, jeg gør. Tror du ikke, det er en mor? Kan du ikke bare gøre, som jeg siger? Hvor er du så sur hele tiden? Så skal vi i gang med natløbet. Ved du hvad, Lis? Du tager da bare natløbet næste år, hvis der er mere. Hvis der er mere, så tager du natløbet. Jeg kan slet ikke tage det her seriøst. Næste år. Hold din kæft! Der er også noget, der hedder dyrevelfærd. Det sagde hun også i går. Kom nu for helvede, vi er her for at holde en fest. Hold kæft, hvor er du snobbet, mand. Så siger du, kan du stille dig op. Det var okay, at vi røg den der joint. Det går, ikke? Cool. Skal du have et par på? Er det dig? De hader mig. Ja, det gør de sikkert. Men det er intet i forhold til, hvor meget din datter vil have dig, hvis hun skal skifte skole en gang til. Det virkede da meget... Det er super søde mennesker, altså. God dynamik. Ja, nemlig.